Jeg har skrevet en bog, der hedder Englejagten, som handler om Elias, der bliver tryllet om til en nisse. Af en nisse. Og for at blive tryllet tilbage igen, følger han efter nissen op på det her loft. Det er ikke de nisser, vi normalt kender. Det er ikke en julehistorie her. Det er nogle aggressive nisser. Man skal ikke fodre dem. De er meget farlige. Og ondskabsfulde. De bor lige herhenne. Det er så her Elias, hovedpersonen i bogen, han kommer op om natten, så det er jo mørkt, og det er uhyggeligt. Og der hænger spindel ved over det hele. Det er lige herinde. Ja, de har godt nok ryddet op herinde. Bogen handler faktisk om, at Elias, som er en dreng, der bor her i København, hvis forældre bliver skilt, og moren får ret hurtigt en ny kæreste. Og fordi hun har holdt op med at elske faren, så bliver Elias bange for, at hun også skal holde op med at elske ham. Han får sådan nogle mareridt efter den her skilsmisse, som hans bedstemor, hans farmor, vil hjælpe ham af med. Hun forærer ham så en indiansk drømmefanger, som hun hænger op over hans seng. Og fjeren i den her drømmefanger, det er sådan en meget slank, let gennemsigtig fjer. Lidt ligesom noget blødt glas. Og om natten, når han så sover Elias, så er der en nisse, der bryder ind på hans værelse for at stjæle fjeren. Elias vågner så og ser nissen, og nissen går i panik og tryller Elias om til en nisse. Han følger så efter nissen for at blive tryllet tilbage igen, ender op på loftet, finder ud af, at det ikke er så let at blive tryllet tilbage igen. Der er en rejse, han skal ud på, hvor han blandt andet møder nissens brutale, nærmest abeagtige familie. Han finder ud af, at fjeren var en englefjer. Han finder ud af, at farmor har en hemmelighed. Han opdager til sin store rædsel, at han for at blive menneske igen, skal skyde en engel. Det er så herude, helt ude ved ydervæggene under taget, at nissedørene ligger skjult imellem brædderne. Nisserne er på størrelse med en karton mælk, og så går de rundt heroppe i deres grå tøj og møgbeskidte løbesko, og nogle gange flyver de rundt ude over byen i deres gæsttøj, som er nogle udhulede gæs med englefjer i vingerne. En englefjer i hver vinge, det er nok, så kan man flyve. Jeg synes, det kunne være sjovt at lave en nissehistorie, der foregår i København. Det er altid ude på landet, de foregår, synes jeg, ude på nogle gamle lofter over nogle gamle gårde. Men selvfølgelig er der også nisser i København. Og de er lidt anderledes, end man normalt kender nisser. De er meget behovsstyrede, de er meget aggressiv, de er ondskabsfulde, og det er en meget barsk verden, han kommer ind i, Elias, som han så stille og roligt skal overvinde nogle ting. Der er nogle opgaver, han skal løse for at komme tilbage til menneskeverdenen igen. Det er en vild historie. Det er en historie med masser af fart over feltet, som i bund og grund handler om at forstå kærligheden og acceptere tabet af kærligheden, når man er et barn, der står på sidelinjen.